Så i dag vil jeg prøve at lave en af de her andre trendy kaffedrikke, som er kommet på nettet. Den her, der hedder Dalgona kaffe, er meget populær under corona-nedlukningen. Og består egentlig af frystørret kaffe, sukker, vand, pisket sammen, hældt oven på mælk. Så lad os prøve at se, hvordan det fungerer. Relativt sødt. Jeg kan selvfølgelig vælge at putte mindre sukker i. Og så må jeg jo igen sige, at det er frystørret kaffe. Det er ikke det smagen præg af. Men visuelt synes jeg, at den er så pænt.